Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Skywars. Jeg vil gerne lige sige tak til PLS blog for at de sagde at jeg skulle spille det her. Så lad os bare springe ud i det. Og bare lige sige en gang til tak til Isodal for at de har sagt at jeg skulle spille det. Men nu begynder vi. Godt. God start. Det er faktisk skal lige have XP, sådan at jeg kan enchant lidt mere, og jeg kan fik ikke noget. Ja. Fuck. Nå, der døde jeg på grund af døren, der kom hen på min øre. Så starter vi. Simpelthen. Fedt map. Sådan. Som sagt, jeg har aldrig før spillet det før. Sådan. Altså. Jeg har flere kister heroppe. Jeg tror lige, jeg tager den her melon. Sådan. Altså. Går lige herned. En af mine. Så vi lige, det er faktisk ret godt der. En iron pickaxe. Som ikke kan kaste på mennesker. Og det er faktisk meget godt. Det er en god start indtil nu. Fordi det er bare en god start. Ligesom. Jeg får den der. Jeg er nødt til at mime mig ned. For at kan få det der. Så kan man lave en burpil. Og så kan jeg har tjekket den her test. Sådan. Og så mine er lidt. Godt. Sådan der. Der slutter den her. Men jeg siger virkelig tak, Isodal, for at I testede det. Fordi at jeg ved aldrig, hvad jeg skal lave mine videoer. Og alle dem, der kigger på nu, I skal bare skrive, hvad jeg skal lave på grund af. Jeg kan ikke finde på noget. Shit! Det var ikke meningen, det der. Vi tager bare lige et game mere. Gå ind til play. Solo. Sådan der. 4, 3, 2, 1. Sådan der, man. Det var faktisk ret godt, det der. Jeg tror lige det på. Så her. Så også lige det på. Der bliver dræbt derovre. Det er godt. Fordi at jeg ved ikke, men enchant. Går lige ind og tager der på. Sådan. Jeg er næsten fuld udstyr. XP balls. Sådan. Haha, jeg dræbte en. Næsten. Nej, jeg skal bruge mit sværd. Nej, jeg døde sgu. Pis. Nå, vi tager en til rundt. Kan det være, at der er en mand, jeg kan dræbe? Gå ind til play igen. Så spiller vi Join solo. Sådan. Nu tager mig seriøst sammen. Nu og nu er det is. Det er lidt sværere. Og der er pig spawns der. 1. Sådan der. Vi starter. Så der. Godt indtil nu. No, don't do there. Nej. Pis! Skåret jeg en kist. Ja, der er et iron sword. Nej! Nej! Jeg døde en gang til! Hvordan kan det lade sig gøre?
Jeg har ikke noget svar på mig. Jeg er bare nødt til at flække ham med mine æg. Hvorfor flækker jeg ikke ham med mine snowballs? Jeg tror, jeg runder af nu. Det har været sjovt at spille, selvom jeg ikke var helt så god til det. Men næste gang, så spiller vi Lucky Block Islands. Det har jeg prøvet før, så jeg er forhåbentlig bedre til det. Vi ses. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere. Vi ses.